Ej, hvad laver du der? Jeg vil bare have sådan noget vand. Skal du bare have noget vand? Ja, men jeg gætter den her på. Hvordan er du kommet der? Kan jeg ikke? Hvordan er du kommet op på bordet? Hvordan er du kommet op på bordet? Det ved jeg ikke. Ved du det? Er det flot, ja? Jeg gætter den her på. Hvordan tænker du at komme ned igen? Jeg tror ikke, den er sat ordentligt på den her. Nej, det er den ikke. Det må jeg så sætte den på. Hvordan er du kommet herop? Kan du forklare storesøster det? Jeg går op på det, der stod. Gik du op på stolen? Ja. Hvordan har du set dig komme ned igen? Og det der stol. Hvor er det smart. Dreng dog. Er det rigtigt på nu? Ja. Er det rigtigt? Det kan man da også bare gå selv op.